On it! Monsieur Pierre? Vi ved ikke, hvis I også selv. Kan I ikke smage på sovsen? Ah, lad sauce, lad sauce. Ja, bare smage på sovsen. Oh. Ah, peut-être un peu plus de thym. De thym. Thym. Timian. Hvad? Og så en lille smule lavande. La hvad? Lavendel. Lavendel, ja. Alors, une petite pointe de pulimute. Ah, oui, oui, oui. Voilà. Voilà, monsieur Ancette. Tak, monsieur Pierre. Det var lige, hvad der manglede. Hvor har jeg lært mig af dem? Ja, ja, naturellement. Det gør alle, der frekventerer monsieur Pierre Dupont de la Sauces Cursus i fine revat de l'Afrique. Og så er det kun for mænd, monsieur Ancette. Monsieur Pierre. Oui? Hørte I ikke i TV-avisen lige før de der reportager om ulandene? Og nød og elendighed. Man kan altså ikke blive fri for det. Monsieur Hansen, monsieur Hansen, rør hele relations. Ja. Og glæde dem, glæde dem til L'Afrika, se det gule her, der er jeres hyt. Sig mig. I deres hjemland, monsieur Pierre, i Frankrig, har man ikke også problemer? Ah, la France. La France. Et le Danmark har det til fælles, at de skal holde sig fra international politik og gøre det, de kan lave fint mark. Det vil jeg give dem ret i. Vi skal have matro her. Ja, ja, ja. Og glæde dem til le filet de bœuf au fricassé à la Paul Schlüter. Oh, den er så, så sart og fin som et lille barns abrikosnumse. I TV-avisen, det er svineri, mens vi lærer alt om fransk gastronomi. En rismark, som ligger øde. En masse børn, der er døde. Hvis ikke det vil regne, må ulandet sejne. Mens vi tilbereder, ligger de som de redder. Men TV-avisen, det er svineri. Lige midt i maden må vi så være fri. Oh, monsieur Ancette. Tak. Nu synes jeg, jeg har haft nok bøvl med den sovs. Jeg tror, at sovs. Ja, med den, ja, med den sovs. Nu tror jeg, vi lader det simre lidt. Ja, ja, ja. Og så lad mig lukke kniven. Jeg vil også have nogle urter. Ja, ja. Attention, attention, lidt nærmere. Attention, Tipi. Altså danskerne, de burde leve af rødgrød med fløn, så de skærer sig ikke i fingrene. Voilà. Tak, monsieur Pierre. Ja, ja. Jeg har nu egentlig tænkt på, de har det da meget godt dernede. Oui. De har peberfrugter, og de har ananas, og de har bananer. Se en dejlig salat, man kunne lave. Monsieur Ancette! Pas une salade, garçon. Un dessert. I TV-avisen, det er svineri. Mens vi dækker op til croissanter med brie. Børnene er måske magre. Og tomme de få føde laure. De sejler fra nøden imod sultedøden. Vi vilder og svigter og tager deres profitter. Men TV-avisen, det er svineri. Den giver sgu kvalme for selv et bourgeoisi. Monsieur Ancette, la philosophie de la gastronomie, c'est la patience. Hvad? Patience. Tålmodighed. Tålmodighed? Ja. Med målbevidsthed og tålmodighed. Det kunne de lære os dernede. Det kunne de lære, det kunne de lære med at melde sig i monsieur Pierre Dupont ved Arnaises kursus i fine romantlandning. Eh? I TV-avisen, det er svineri. Agurketid med kanimansroderi. Slet ingen vand og toiletter.
De rasler rundt som skeletter. De ryger på mosen, mens vi ryger i sosen. Glem problematikken, det tager appetitten. Elendighed, tak, må vi så være fri. Skål, monsieur Pierre, for min gastronomi. Alors, le fil chasseur à la hiérarchie. Merci.